Godt, jeg har her x plus 4 er lige med 4. Og jeg vil gerne have samlet min x'er herover og min tal herover. Så jeg siger x plus 4. Så skal jeg gøre det modsatte af plus 4, det er minus 4. Det skal altså være lige med 4 minus 4, fordi jeg skal gøre det samme på begge sider. X plus 4 minus 4. Det giver bare x, fordi plus 4 minus 4, det går ud med hinanden. Lige med 4 minus 4, det er 0. Så x lige med 0. Det kan jeg lige tjekke. X plus 4 lige med 4. Det er det, der stod heroppe i starten. Så skulle vi gerne sætte 0 herind og få det til at give det samme. Så 0 plus 4 skulle være lige med 4. Og 0 plus 4, det giver bare 4. 4 lige med 4. Det er jo rigtigt nok.